Goddag og velkommen. I 2013 blev der indført en ny skolereform. Samtidig fik lærerne en ny overenskomst, som betød nye arbejdstidsregler. Blandt andet med paragraf 409. Vi vil i dag have fokus på, hvordan skolereformen har haft indflydelse på sociale arrangementer i folkeskolen. I dag vil vi snakke med Nanna Schmidt fra St. Knuds Gymnasium, der har lavet en dybdegående undersøgelse om lærernes overenskomst påvirkning på sociale arrangementer i skoletiden. Det er nemlig rigtigt. Ja. Og I har været ude og spørge skoleelever og lærere, kan jeg forstå. Ja, vi har lavet en spørgeskemaundersøgelse, som vi har været ude med på 9 forskellige folkeskoler her i Odense, for at finde ud af, hvad de synes om den nye skolereform, og hvordan de føler, at lærernes nye overenskomst påvirker de sociale aktiviteter, der før i tiden var på folkeskolerne. Og hvordan føler I så, at lærernes overenskomst påvirker de sociale aktiviteter? Diagrammet her viser, at både lærere og elever er enige om, at lærernes nye arbejdstidsaftale har påvirket de sociale arrangementer, som er planlagt i skolen. 60% af eleverne og 70% af lærerne siger, at nogle af arrangementerne er blevet aflyst. Vores hypotese led i starten af undersøgelsen på, at lærerne og eleverne vil have de samme meninger om de sociale arrangementer, der er planlagt i skolen. Vi har fået denne hypotese bekræftet i løbet af undersøgelsen, og derfor kan vi ikke forkaste vores hypotese. Hej Ole. Jeg forstår ikke, hvorfor at det er sådan et stort problem, at der ikke er sociale arrangementer efter skoletiden mere. Fordi at nu har de jo en længere skoledag, og derved har de også mere tid til at hygge og have socialt samvær. Især i deres længere frikvarterer, som de også har fået. Men nu er det jo sådan, at bare fordi skoledagen er blevet længere, så er det jo også det faglige skoleforløb, der er blevet forlænget. Det er jo ikke for at styrke det sociale fællesskab, man har valgt at forlænge dagene. Og netop det her med, at man havde sociale arrangementer, som var planlagt af skolen, hvor både lærerne var med til at lære sine elever bedre at kende, og eleverne var bedre at blive rystet mere sammen på kryds og tværs, så man ikke bare vælger sin vennegruppe og socialiserer sig med. Og oveni, at man også har fået mindre fritid, så er det jo også vigtigt, at skolen sørger for at få klasserne rystet sammen, fordi at det er jo også det sociale udvikling i folkeskolerne, som har en stor betydning, og ikke kun det faglige. Det er begrænset, hvor meget skolerne tidligere har holdt fælles arrangementer. Og der har været meget stor forskel på, hvor meget skolerne er gået op i de her fælles arrangementer efter skoletid. Der er jo nogen, der slet ikke har haft nogen, og så er der andre, der har haft masser af lejrture og gala og fastelavn. Og nu er det sådan blevet mere lige, synes jeg. Og for min folkeskoletid, der synes jeg personligt, at det var nogle rigtig vigtige arrangementer for klassen, fordi at du blev rystet på kryds og tværs, og du fik måske snakket med nogen, du ikke snakkede med så meget normalt, og det var bare godt for sammenholdet i klassen. Og jeg synes også, det er vigtigt at prioritere det sociale aspekt højt i folkeskolen. Og jeg synes, det er synd at fjerne hele muligheden for det. I hvert fald ikke bare lade skolerne selv prioritere, hvor meget de vil lægge i de her sociale arrangementer. Ja. Men så kan man sige, altså det som jeg personligt var rigtig glad for i folkeskolen, det var frikvartererne. Og nu er frikvartererne blevet længere, og vi spillede meget fodbold på kryds og tværs af klasserne. Og det ville vi så have kunne gjort mere, hvis vi gik i skole under den nye skolereform. Og man kan jo ikke både få i sæk og pose, så nu når skolerne ligesom skal vælge, så synes jeg det er okay, de har prioriteret, at skoledagen skal være længere, og så skal lærerne ikke til nogle fritidsarrangementer, eller skal de ikke til nogle sociale arrangementer i weekenden. Det er jo heller ikke altid i weekenden, det har også ligget efter skole, det har ligget på alle mulige tidspunkter. Og det kan godt være, at du har nødt til at spille fodbold i klassen, men det er heller ikke alle, der har kunne være med på den måde. Og det, selvfølgelig kunne man sagtens hygge sig i frikvarteren. Det her, det var jo også bare et ekstra boost til alle elever. Og alle har haft mulighed for at komme. Det er noget, der har været planlagt af skolen. Det er dem, der har taget initiativet. Og jeg synes, det er synd, fordi hvis de gerne ville tage initiativet nu, så har de ikke engang mulighed for at gøre det på grund af den nye arbejdstidsaftale. Og det synes jeg er synd, fordi det var rigtig godt for nogen, og det var også godt for lærerne, som sagt, at lære sine elever bedre at kende. Ja. Men man har jo lavet den paragraf 409 for at skåne lærerne. Og jeg synes, at hvis det skal være på bekostning af de eller de sociale arrangementer, der foregår uden for skolen, at man kan få den nye skolereform til at hænge sammen, så synes jeg, det er okay. Men det må vi jo finde ud af, om vores børn bliver helt skøre. Ja, ja. det må tiden vise. Det må tiden vise.